Nej, nej, nej. Æh, er det bare. Nej, det er fordi den ikke. Så tror jeg, den. Er. Ja. er vi på nu? Er vi ikke på nu? Ingen jeg ved det, jeg det fordi uh, det her er min egen kanal, og der er tingene ikke sat helt op på samme måde, som de er på ytringsplikt. Hvor jeg jo da også deler workloaden ved det her tekniske haløj med en anden person. Og. Uh... Den er ikke gået på her. Den er ikke gået på Jamen, den der, men den er mindre. også lidt forsinket der, så lad os lige se, om vi går på der, eller hvad der sker. Fordi... Kan folk ikke, så hører vi. Er lyden god og er vi rent faktisk live? Hvor mange fingre har jeg her svar? I, øh sådan er der Sådan, sådan. Okay. Du har jamen haft, der er sådan forsinkelse. Jamen der er sådan 30 sekunders forsinkelse. Jeg tror det er sådan en fuck-up forsinkelse. hvis vi laver et eller andet helt absurd sindssygt, så kan vi altid trække stikket og sige det skete ikke. Mm. Øh, det var det er. Vi er på og øh, vi er i bunkeren. Vi er ikke på Ytringspligts kanal, vi er på min egen kanal. Første gang i, jeg ved ikke, snart syv måneder eller sådan noget, der sker noget der. Og vi har en, en gæst med, jeg har en gæst med, som vi også har stiftet bekendtskab med i Ytringspligt. Nemlig advokatfuldmægtig Rasmus Munk Søndergaard. Ja, Hej Rasmus. Og vi behøver ikke at tage det hele om nu. Kan du huske sidst, da vi var på, der havde vi sådan en, en seance på en fem minutters tid, hvor vi bare kørte med klatten. Og så viste det sig, at øh, der var faktisk ikke rigtig nogen, der så med. Det kan jeg ikke huske. Nej. Men, øh, men vi er på. Og mm. dagens tema er noget så, øh, kan man sige, forudsigeligt for mig, fordi jeg har sådan en... Det er jo næsten et tema med mig. Det er om øh, om man må filme politiet. Og min kamp for at ligesom fortælle myndighederne og politiet, at man godt må filme dem. Så det det, det kommer til at, øh, at handle om her, fordi der er kommet noget... Øh, noget brevveksling og øh, nogle nye informationer og afgørelser i den sag, jeg havde med den gode politibetjent øh, på prøve. Ej, det tror jeg ikke, han var, men tilbage øh, til... Var han i praktik? Eller hvad ja, var det sag, jeg sag. tror, han var i altså ja, sådan noget stationsagtig praktik fra mm. politiskolen. Mm. Øhm, men det kommer vi til lige om lidt. Men først skal vi øh, til det allervigtigste, aller nemlig Rasmus, hvordan har du det, og hvad jeg går du laver? Jeg har det rigtig godt, øhm Uh, jamen jeg, jeg har lige indgivet min første klage til Menneskerettighedsdomstolen, og så har vi også fingrene nede i nogle meget uh, virkelig principfyldte spørgsmål omkring ytringsfrihed i Danmark. Uh, i, I det uh, Kim Møller, der har drevet Urias-posten, han er blevet sagsøgt, og, og uh, min, uh, mit advokatkontor repræsenterer ham. Uh, så det er jo sådan nogle i virkeligheden ekstremt principielle ting, jeg har fingrene nede i. Jeg har også afsøgt Facebook, hvor de har sat to advokater på der. Til at to mod en, det er fejhold. Ja, det, men de synes simpelthen, det er så kompliceret, det. jeg har bedt dem om at svare på. Men nu, nu må vi så se, Fedt. hvad der kommer ud af det. Så du kæmper altså den gode kamp, og specielt den del med Kim Møller og Urias-posten er jo noget, vi nok kommer til at beskæftige os en lille smule med her på kanalen, og nu omtaler jeg mig bare som vi. Men øh, jeg synes simpelthen, at sagen er så spændende og principiel i det, at Kim Møller jo er, skal man sige, den højre -orienterede, øh, det højre orienterede Danmarks øh, blogger, Godfather. Kan man ikke sige, at han er det, mm. eller var det med ja. sin blog, URJ's posten. Mm -hmm. så, så det, vi kommer til at beskæftige os med i en senere live, øh, om ikke så lang tid forhåbentlig. Det er hans, kan man sige, øh, overlevelseskamp i forhold til, at Venstrefløjen, de synes, det er en rigtig fed idé at hitte ham med så mange ublu vanvittige copyright-claim, de overhovedet kan, sådan at han ikke kan få lov til at rapportere øh, politisk om, hvad de her mennesker, de går og laver. Så øh, det er noget, der er på programmet øh, fremadrettet, og det glæder jeg mig ret meget til at, øh, at få ned. Fordi jeg har aldrig snakket med Kim før i virkeligheden. Vi har sådan øh, været lidt... Øh, lidt øh, på øh, sociale medier og sådan noget. Så øh, jeg har ret stor sympati for, hvad Kim og laver, og jeg tror også, det er lidt, lidt den anden vej. Øh, øh, vi kæmper, sådan overlappet er der i hvert fald, og vi er, har begge to nogle, nogle holdninger til verden, der måske ikke er så forskellige. Nej, men det, det er meget fint. Ja, det er cool. Men øh, skal vi hoppe ud i, hvad der er sket med den gode øh, sag med Sebastian? Og jeg synes næsten, at øh, vi er nødt til at lave sådan et lille recap-segment. Fordi mm -hmm. selvom vi har beskæftiget os, vi to sammen før på den kanal, mm -hmm. vi har beskæftiget os med sagen, øh, hvor vi sidder og læser dokumenter op og sådan noget, men det er der ingen, der kan huske, og det er ingen, der ingen, øh, der ligesom har i frisk erindring nok, ikke engang mig selv. Så jeg synes, vi skal starte med at se øh, sådan øh, The Origin Story, nemlig at jeg bliver antastet af politiet i en park i København. Så øh, det bringer jeg lige øh, til, øh, til tors her, og så kan vi se, hvad der egentlig startede hele den her misære, der, øh, der har haft nogle, øh, nogle ret sjove implikationer, at politiet har været ret opmærksom på det, og Rasmus Malver, øh, den anden jurist i mit liv, øh, har også haft en lignende sag med folk, der prøvede at forhindre ham i at filme, mm. men lad os prøve at øh, se på det her. Nej. Du mit det må jeg gerne. Hvis du filmer mit ansigt og lægger det ud, så bliver du sigtet for... Øh... For hvad? Ja, for at øh, lagt det ud på internettet, det øh, må du ikke, hvis vi kan genkendes. Der er ikke nogen lov imod at filme politiet. Nej, ja, men for at lægge det ud, er der på Facebook og så videre. Det er øh... jo... Hej. Ja, Hej. tidligere kollega. Jeg må gerne filme politiet. I har ikke hjemmel til at forbyde at filme jer. Ja. Det er fint nok. Du må have en god aften, ikke? Ja, tak, lige måde. God aften. Ja, tak. Lige måde. Bum, det var det, der, det hele startede. Uh, jeg stod og uh, forsøgte at tisse i en busk. Uh, noget jeg ikke, uh, før jeg blev kontaktet af den her gode politibetjent Sebastian, der siger til mig, at det, jeg ikke må filme politiet. Og jeg slet ikke hans ansigt, og jeg må slet ikke lægge det ud, fordi så risikerer jeg at blive sigtet. Uh, det siger statsadvokaten, men han siger ikke, at du risikerer at blive sigtet. Han siger, at du bliver sigtet. Ja, til at starte med at gør gøre, han Ja. Yeah. Ja. Ja, ja. Så, så det er altså en, en person med, øh, kan man sige, statsmagten bag sig, med, med voldsmonopolet i sin hulehånd, der kontakter en, øh, en lovlig lille bunde, der står og tisser i en busk, øh, og så... Han ved dog, hvem du er på forhånd, dog. Jeg kan vide, at han ved det, da han går hen til mig. Det Jeg tror måske, det går op for ham i vores interaktion, okay. mm. at jeg kan selvfølgelig ikke kravle ind i hovedet på ham, mm. men det er så her, det starter, og det, der så sker i, øh, i historien, sådan frit fra øh, hukommelsen, det er jo, at jeg klager over hans øh, adfærd til Københavns politi og siger, hey, det kan ikke være rigtigt, at nogle af jeres øh, politi mænd men de øh, går rundt og øh, truer borgerne med ting, som de ikke har lov hjem til at true borgerne mm -hmm. med. Og det har jo at gøre med, at øh, vi begge to mener, og min deler mener, der skal være man skal have ret til at dokumentere, hvad magthæverne. Altså, ja, Politiet går og laver, og de er jo også magthæver, de udøver magten og har en kæmpe stor, øh, et kæmpestort rådrum i forhold til, hvilken magt der skal udøves. Så selvfølgelig må man øh, kunne dokumentere, hvad de går og laver, og man må også lægge det offentligt, fordi øh, vi kender jo begge to forskellige sager i forhold til øh, for eksempel Tibet-sagen, hvor der er en borger, der får revet et øh, flag ud af hænderne af en politibetjent, og der er nogen, der filmer det. Og den her situation, hvis tingene var som Sebastian Skyum, som han hedder, øh, hvis de var som han mente, så var den, ulov, så var den video af politiets overgreb mod en, en borger, den var ulovlig, fordi ja, man kunne genkende den betjent, der var på videoen. Og også i andre tilfælde for COP15, tror jeg i 2009, som jeg faktisk selv var med til som betjent. Der anholdt politiet en eller anden person, fordi de troede, at vedkommende var terrorist. Han havde en navnesammenfald med en, der var åbenbart eftersøgt, eller kendt som en bad guy, og så kørte de rundt i bilen med ham i nogle timer, og til sidst så kunne man ikke finde, hvem der egentlig havde gjort det, og det kunne være rart, hvis man havde fået noget film af det og sådan noget. Der har været en del tilfælde, hvor det har vist sig at være meget belejligt for offentligheden, kan man sige, at politiet blev filmet, og det er så det, som vores unge, øh, min tidligere kollega her, Sebastian, han han ikke mener, at man må. Mm. Men kan vi ikke slå, slå rimelig godt fast, at det er lovligt at filme på tid? Der er ikke nogen hjemmel til i persondataloven, eller i ja, hvad ellers de kan trække op af hatten. Der er ikke nogen hjemmel nogen steder til at sige, hey, det er ulovligt. Nej, og, og de har endda en, øh, altså en, en tidligere justitsminister, Mette Frederiksen, var ude og sige, også i Folketinget svarede på at sige, at med, at det er den generelle opfattelse, at det er lovligt og skal være lovligt at, at filme politiet. Men, men noget af det, som du måske ikke lige fik med i recapen her, mm -hmm. det var ja. heller ikke helt færdig? Nej, selvfølgelig ikke. Men, øh, men, men, men en særlig vigtigt er jo, at politiet har været ude som følge af, at, at dig og Rasmus Malvar, I blev, I blev uh, truet på den her måde, at så har de været ude og indskærpe over for alle uh, betjentene i øh, Københavns politi, at, at de her trusler, det, det går ikke, og at der er ikke er hjemmel til at forbyde borgeren øh, til, at, til at fra øh, filmpolitiet. Endnu, fordi øh, politiets fagforening har jo naturligvis været ude med forslag om, at øh det er nok skal der skal indføres en eller anden form for gummi chikane paragraf hvor politiet faktisk selv bestemmer om det må være i givende tilfælde om det er lovligt at filme politiet eller ej. Mm. så jeg håber igen at... som reaktion på netop de her episoder ja. faktisk som uh, reaktion på den her video Lars han er så beskeden så han han vil ikke have uh, at have alle de her tegn på at det gør en forskel med alt det han gør men, men... det kan være det kommer til at gøre en negativ forskel hvis det kommer til at blive sådan at det bliver lovligt at filme politiet så undskylder jeg med det samme Nej, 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 det skal du ikke. Det, du går efter at gøre det, som du tror på, og det er det, man skal blive ved med. Ja. Men, men altså, det er rigtigt, at det var i politiforeningens, det var deres fagforeningsblad, hvor de ligesom gik ud og snakkede om, åh, oh, det her med, at, at folk også holdt fester, og livestreamede kritik af politiet og sådan noget, det var, var bare noget, det kan de ikke lide. De kan ikke lide, at, der, at, der, at politiet bliver dokumenteret og stilles ansvar på den her måde, som, som, det, som det sker. Og det har vi også selv været øh, udsat for sammen, kan man sige, da vi holdt øh, vores, øh, vores lille fest med 13 deltagere. Da du holdt fest med 13 deltagere, jeg kom med kamera, og så kom politiet også øh, først fodslæbende, men så øh, ellers øh, i, i... hvad var det, de en 6-7 stykker eller noget i retning. Ja. Øhm, hvor de kom og, øh, og stoppede vores, øh, vores coronafest, fordi mm. der var forsamlingsforbud. Øh, så men de, de det klarer klarede... skal jeg møde i retten, faktisk, her den 12.? Øh, ja, den vi går ind i nu. din egen sag eller min sag? Min egen sag, de har stadig ikke genoptaget din, men det skal jeg jo selvfølgelig brokke mig over retten, ja. du, du skal selvfølgelig komme med og... Øh, det, er klart, for dagen. det er klart. Det er jo ja, helt fedt. Det er simpelthen som at slå en dyne. Nå. Ja. Øhm, og så står der her i chatten, og tak for alle jeres indlæg. Der er en, der spørger, hvorfor, at den omtaler mig som tidligere kollega. Det er fordi, de fleste ved her sikkert i det her forum at jeg er tidligere betjenter jeg holdt op i politiet i 2010, af, kan man sige, som vittighedsgrunde, jeg vil ikke bestemme, hvad folk måtte suge ned i deres lunger af røg øh, eller ej. Øh, og siden da er det jo kørt hele, hele sporet, som øh, vi har kunne følge med i, i medierne i en 10 års tid plus. Nå, det der så sker, efter at øh, jeg klager til politiet, det er, at politiet selv øh, af egen drift sender det videre til den uafhængige politiklægmyndighed, for de tænker, mm, det her, det lugter af en anmeldelse, som den uafhængige den politiklægmyndighed skal tage sig af. Så den ryger til dub og hvad er det nu, DUP er for en størrelse, bare for at inddrage dig en lille smule? Jo, altså, DUP, det er den uafhængige politiklægmyndighed, og de håndterer ligesom øh, klager over politiet. Når øh, folk, de mener, at de er blevet udsatte for, for dårlig behandling af politiet, så så er efterforskningen ligesom udskilt fra de almindelige politikræse. Sådan så at, at du ikke skal gå og gnide dig op og ned af at, at, at de betjente, der skal komme og afhøre og undersøge et, et forhold om, omkring andre betjente. Så det var ideen om, at det skulle være meget uafhængigt, og det kunne ligesom gøre, at, at det forbedrede retssikkerheden, at, at vi skulle få den her uh, uafhængige politiklagemyndighed. Præcis, og man kan måske, øh, hvis man er lidt til min side, sådan diskutere, hvor uafhængig den i virkeligheden er, og der er nok også tal, der understøtter, at den ikke er voldsomt uafhængig. Jeg tror, det er et, et lavt et procenttal øh, af klæderne, der giver borgerne medhold i forhold til, når, når politiet og borgerne har været uenige om, hvad der er sket, så det virker lidt øh, mystisk, at politiet i så mange tilfælde får ret, og borgerne får uret. Um, det, der så sker derfra, det er, at den øh, uafhængige politicklagemyndighed, og ret mig, hvis jeg tager fejl, de kigger lidt på sagen, og så tænker de, ah, ved du hvad, der er ikke grund til at, øh, at kigge mere på det her. Vi synes det er slet ikke, der er sket noget ulovligt. Mm. Vi, vi dropper den herfra og øh, skriver så et brev til, øh, er det så meget eller dig? Det kan jeg ikke huske, om du vil komme ind i billedet på det her tidspunkt. Ja, jeg, jeg tror, det var der, du tog kontakt til mig om, ja. om, om, om sagen. Øhm, og så skrev jeg så en klage. En, en, en Ja. Altså man kan jo så, når den uafhængige politiklagemyndighed øh, træffer en afgørelse omkring, om der skal ske... Øh, ja, øh, så kan man klage til, til statsadvokaten. Der er, altså... Det er lige på. Mm, lidt ligesom, at der er byret, landsret og højesteret, så er der de sådan mini anklagemyndigheder og politikræse, Midt- og Vestjyllands politi, hvor jeg har arbejdet en gang, øh, i Holstebro ved anklagemyndigheden så er der så statsadvokaterne, der er overordnet for dem, og så er der endelig rigsadvokaten, som, som, som er her i København. Ja, som, øh, når, når det kommer dertil, så er der ikke, øh, så har man udtømt sine øh, sin klagemuligheder. Men det kommer vi til mm. øh, lidt senere. Fordi du skrev en klage til øh, statsadvokaten, statsadvokaten mm -hmm. øh, og den har vi. den her? Hvad er det egentlig, vi har her? Lad os lige se. Øh, det, er, det er så det er øh, statsadvokatens øh, beslutning om øh, altså det der skete ja. mås måske skal jo. Ja. Altså øh, lad os heller gøre det du er professionel. Ja ja, trods alt. Men øh, jo altså som følge af min klage til statsadvokaten så blev genoptaget øh, så blev øh, den uafhængige politikklagemyndighed beordret til at genoptage sin efterforskning og faktisk sådan kigge lidt nærmere på hvad det var den her mand han havde gjort. Ja. Øh, var der et forsæt? Øh, var det med vilje, at han ligesom er inde og true dig til at gøre noget, som han faktisk ikke måtte jo? Altså, altså klart en instruktion, som er øh, ulovlig, han kommer med. Men, men det er almindeligt det her med at, at kigge på, jamen, hvad indså en person? Øh, har man gjort det med vilje eller ej? Øh, det er en del af at det, der, der skal til for, at man kan blive straffet øh, efter straffeloven i Danmark. Ja, så hvis jeg for eksempel går ind i en, øh, en butik, og der falder en eller anden vare ned i lommen på mig, og jeg er ikke er klar over det, og går ud, så har jeg jo sådan set taget noget, der ikke har tilhørt mig, men jeg var ikke klar over, at det var tilfældet. Mm. Øh, så man kan sige, at jeg ikke havde fortsat til at gøre mm -hmm. det, så øh, ja, det var bare et eller andet tåbeligt eksempel, jeg kunne komme på, så at gøre det med vilje. Men alt, der er i straffeloven, mere eller mindre, der er også nogle raksomhedsundtagelser, øh, det, det skal være gjort med vilje. Altså, ja. man skal man skal... Men det, og man skal øh, vel vidne, øh, at man laver handlingen, øh, det skal der til, før man kan straffes. Ja. ja. Så de går i gang med at snakke med Sebastian Skyrum om, hvad, hvad, hvad det var, han var kommet frem til. Og så i løbet af foråret, så, så træffer statsadvokaten statsadvokatens afgørelse om, at de ikke vil tiltale ham for det her. Altså de vil ikke rejse en straffesag mod ham og hive ham ned for en dommer og påstå, at han skal straffes. Nej. Og... Øh, de kommer jo så med, øh, de kommer med øh, de her begrundelser om, at jamen han vidste ikke, at det var ulovligt. Og det er det brev vi har her, og det et, et, mm -hmm. der har vi ikke kommet til i den sidste video. Mm -hmm. Det her det er det er sådan nyt materiale i vores øh, eventlige saga om at øh, og politiet og om her, Sebastian. Ja. Mm -hmm. Så jeg synes næsten, at vi skal gå det gå det igennem fra ja. A til Z det mm -hmm. her brev. Øhm, bum. Det har vi der, ja. så jeg laver højtlæsning, du, du, du. det er sendt af statsadvokaten, kan se på brevhovedet, til din øh, principal, mm -hmm. øh, som du arbejder under, ja. og det er sådan her. Afgørelse i sagen, hvor du har anmeldt politibetjent Sebastian Skyrum. Vi skriver til dig for at oplyse dig om, at anklagemyndigheden i dag har besluttet at stanse efterforskningen i sagen mod politibetjent Sebastian Skyrum for at have overtrådt straffelovens paragraf 150. Det er altså sådan en, en paragraf om magtmisbrug, uh -huh. at man misbruger sin stilling til at hvad, krænke, det. krænke privates rettigheder. Ja. Uh, I forbindelse med en episode den 27. maj i Philipsparken i København. Vi vil gerne forklare baggrunden for vores beslutning. Nå, det var da pænt af dem. Den uafhængige politiklægermyndigheds behandling af sagen. Sagen er efterforsket af den uafhængige politiklagemyndighed, som har afgivet en redegørelse om sagen. Den uafhængige politiklagemyndighed har blandt andet følgende i sin begrundelse. Det kan på baggrund af sagens oplysninger efter politimyndighedens opfattelse lægges til grund, at politibetjent Sebastian Skyrum den 27. maj 2021 befandt sig i Philipsparken i København, hvor anmelder Lars Krav Andersen til lige var til stede det kan en videre lægges til grund, at politibetjent Sebastian Skyum henvendte sig til Lars Krav Andersen, som filmede en del af episoden med sin mobiltelefon. Indtil videre er der ikke noget, jeg sådan er uenig i. Det kommer senere. Desuden kan det på baggrund af videooptagelsen i sagen lægges til grund, at politibetjent øh, Sebastian Skyum i forbindelse med episoden blandt andet udtaler til Lars Krav Andersen, hvis du filmer mit ansigt og lægger det ud, bliver du sigtet for ø. Øh. Jeg så, de har transkriberet det sådan nogenlunde, øh, nogenlunde rigtigt, så de også hans ø med. Det er godt. Hvor Lars Krav-Andersen øh, sagde, for hvad? Altså, hvad vil hvad I vi sigte mig for? Der er jo ikke hjemmel til det. Hvor efter Sebastian Skyum svarede, ja for at have lagt det ud på internettet, det må du ikke, hvis vi kan genkendes. Og da Lars Andersen svarede, der er ikke nogen lov imod at filme politiet, svarede politibetjent Sebastian Skyum, jamen for at lægge det ud, er der på Facebook osv. Og det er... Det ren og skær øh, drømmesyn fra det politiets er, side. Det er, man kalder en øh, retsnyskabelse, tror jeg. Vidste. Ja, altså det er sådan lidt Judge Dread. Øh, loven er, hvad jeg siger, den er lige nu. <laughs> aktigt, <laughs> ja. Som tror jeg faktisk ikke engang, det er i, øh, i Judge dredd filmen Der er faktisk en lov. Han er bare både dommer og executioner og jury og sådan noget. Okay, ja. Ja. Det var også se øh, filmen med, øh, hvad er det nu, han hedder? Ham, der også spiller i The Sylvester Stallone. Ja, det var den første, og så kom der en ny med ham, der også er med The Boys. Det er lige meget, og sagen uvedkommende. Nu går vi videre. Endelig kan det lægges til grund, at Københavns øh, politi på baggrund af blandt andet denne episode efterfølgende har udfærdet et notat om offentliggørelse af billeder af polititjenestemænd i juni 2021, som er offentliggjort på politiets intranet. Så det, der så skete efter det her, som vi også var inde på, det er, at de har tænkt, uh, nej, det her, det er, det er grimt, og det er kedeligt, at vores betjente ikke kender til basalt dansk lovgivning og borgernes rettigheder og sådan noget. Nu vil vi hellere instruere dem i, hvordan tingene hænger sammen på vores intranet. Så det havde der en eller anden konsekvens. Og så forklarer politibetjent Sebastian Skyrum følgende, Politibetjent Sebastian Skyrum har blandt andet forklaret, at han var i praktik hos Københavns Politi, som led i sin uddannelse, og han henvendte sig til Lars Krav-Andersen for at tale med ham, i det Lars Krav-Andersen lød som om, at han tissede i en hæk. Ja, jeg Gjorde prøv... du så det? <laughs> ja, ja, det var et forsøg på at tisse i en hæk. Jeg kom så ikke så langt, fordi så så jeg, at jeg var omringet af politi nærmest, så tænkte jeg, rul det hele ind igen og, øh, og tænd din mobiltelefon og så øh, finde ud af, hvad der sker. Dessuden har han forklaret, at Lars Krav Andersen i den forbindelse stillede sig provokerende op foran ham og begyndte at filme. Det synes jeg ikke, at man... Øh, nu er jeg jo lidt farvet af, at jeg er en del af, af gamet her og cirkuset, men jeg synes ikke, at det var sådan specielt provokerende. Jeg, jeg tror, jeg stod øh, ind i hækken, øh, og så så jeg... Jeg kiggede til venstre, og så så jeg at Sebastian kom hen mod mig. Jeg tog min telefon op, dobbeltklikkede på powerknappen, begyndte at filme, og så vendte jeg mig 90 grader til venstre. Og hvis det er provokerende, jamen, så er det vel provokerende, men de mener måske nok, at selve det her filmpolitiet er en provokation. Det kunne man øh, måske spekulere i. Men altså, man når jo at se ham komme gående hen imod dig i videoen. Ja, ja, det er ham, der kommer altså, hen til mig, et, det er ikke hvordan, mig, der kommer ham. Dig provokerende op øh, i, i den situation? Det synes jeg bare er... Det tjener ham ikke til ære, det her, synes jeg ikke. Mm. Øh, nej, jeg synes heller ikke rigtigt, at det passer objektivt set med, hvad der skete. Mm. Øh, han var bekendt med, altså Sebastian var bekendt med, at Lars Krav Andersen var kendt for at lægge video af politifolk ud på internettet, og det var hans opfattelse, at Lars Krav Andersen forsøgte at fange ham i et eller andet. Øh, der kan man også sige, forsøg at fange ham. Altså, han tager kontakt til mig, jeg begynder at filme, og så er det ligesom ham, der har bolden. Der var ikke nogen bold, hvis han ikke var der. Mm, han han blæde. Altså det er ham, der er aggressoren, ikke? Han er, han er ham, der tager initiativet til kontakt og, og, og møde dig, ikke? Det er jo ikke omvendt. Nej, øh, jeg var ikke bekendt med at der var øh, politi det her sted, før at jeg kiggede til venstre og tænkte, what the fuck. Så øh, ja, det, det den udlægning er jeg ikke helt klar, øh, helt enig med Sebastian i. Nå. han bad ham derfor om ikke at filme sit ansigt for ikke at få det lagt ud på internettet. Okay. Der var på det var tidspunkt, det var han på, bad ham ikke, men okay. nej, han bad ham om, derfor ikke at filme sit ansigt. Ja, sådan, du bliver sigtet, hvis det ikke er, så kommer vi efter dig med rettens fulde kraft det er måske ikke bare en, det er måske ikke bare B, det er måske at tro, kunne man sige. Nå, det var på der, det var på der tidspunkt hans klare indtryk, er, at der ikke måtte filmes og lægges ud på internettet, så frem betjenten kunne genkendes. Og det her, det, det tjener ham heller ikke sådan til, kan man sige, sådan kognitivt, samfundsmæssig, samfundsfase er, når man tænker på, hvad... Øhm, hvad konsekvensen af den retstilstand vil være, hvis det rent faktisk var sådan, som han troede, det var. Så de her eksempler, som vi nævnte tidligere med Tibet og med, med COP15 og alle mulige ting, hvor politiet gør ting, skubber folk ud af kørestol eller whatever, det vil jo så være ulovligt at dokumentere, når man kunne genkende betjenten. Så altså, at han tror, at retstilstanden er sådan her, viser måske, at han ikke har gennemtænkt tingene særligt til bundsgående. Mm. Han var desuden bekendt med lignende episoder, hvor der var sket sigtelse. Det, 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 er, det undrer mig så det her, fordi jeg mener, jeg har set en øh, skrevet til politiet, hvor er det berlinske tidene, der spørger dem, hvor mange gange er folk blevet sigtet for at have filmet politiet og lagt det ud? Og øh, svaret var vist 0 gange. Et stort fedt rundt 0 gange. Så øh, det, at han er bekendt med det, det viser, at øh, han har en livlig fantasi simpelthen. På den baggrund oplyste han Lars Krav Andersen om, at han kunne blive sigtet, hvis optagelserne blev lagt ud på internettet med mulighed for genkendelse. Der opstod en disput mellem ham og han forlod mellem, mellem dem og der opstod en mellem dem og han forlod stedet. Ja, i det han ikke ønskede at eskalere situationen. Jeg kan godt love jer, hvis jeg ikke havde været mig, altså hvis de ikke ligesom havde vidst, at man sandsynligvis nok kunne slå, slå sig på, øh, på mig, og jeg bare havde været en eller anden dude, som de bare var ret sikre på aldrig nogensinde havde hørt om hverken retsplejeloven eller hjemmelskrav eller noget som helst, så tror jeg godt, det kunne være en anderledes øhm, jeg, 100% det har jeg i hvert fald set, at politiet har taget øh, telefoner fra folk øh, tvunget dem til at slette optagelser og alle mulige ting så det at han ikke vil eskalere det øh, bunder nok mest i at han var bange for at ja, faktisk det der sker nu ja, altså mm. at han ikke vil kunne vinde situationen ja, præcis Uh, bu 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 Endelig har han forklaret At Københavns politi efterfølgende Har orienteret sine medarbejdere om At man ikke måtte tro borgere med sikkelse I sådanne situationer Okay mm. Jamen det er da rart at han har blevet klogere Samt at han i dag vil have grebet situationen anderledes an Jamen det skal da også komme ham til, til gode Kan man sige At han ikke vil have gjort helt det samme i dag Altså det er meget godt at han ikke vil blive ved med at bryde loven Det synes jeg at han skal det, have ros for Jeg synes at forbrydere skal have lov til At, at blive klogere Og ø, sådan ligesom blive re. Øh, hvad hedder sådan noget rehabiliteret ind i det normale lovlydige samfund. Der er, der er her efter spørgsmålet om politibetjent Sebastian Skyum i forbindelse med, at vi har gjort sig skyldig i overtrædelse af straffelovens paragraf 150, nemlig magtmisbrug. Så det er det, det står falder med. Det er om han er skyldig, øh, eller der er ting, der peger på, at han øh, overtrådte loven vidende. Sagen sendes på den baggrund til statsadvokatens afgørelse af tiltale spørgsmålet, fordi det er jo statsadvokaten, der bestemmer det i sidste ende. Det er ikke du i mm. sig selv. Det er ikke dem, der har kompetencen til det. Mm. Videre. Baggrunden for vores beslutning, altså statsadvokatens beslutning om ikke at gøre noget. Vi vurderer på baggrund af den uafhængige politiklærmyndigheds efterforskning, at der ikke er en rimelig formodning om, at der er begået noget strafbart. Så det at tro folk med noget, der ikke er lovhjemmel til, og egentlig bruge voldsmonopolets, kan man sige, kraft mm -hmm. til at påvirke folk til at gøre eller undlade noget, det er jo åbenbart ikke rimelig formodning om, at der er begået noget strafbart. Ja, jeg har øh, den øh, paragraf, som vi, vi ligesom dyster om her. Det ja. er, som de siger, paragraf 150, og jeg læser den bare lige op her. Når nogen, som virker i offentlig tjeneste eller værv, misbruger sin stilling til at tvinge nogen til at gøre, tåle eller undlade noget, Straffes han med fængsel indtil tre år? Ja, ja, det lyder som noget, jeg kan genkende fra øh, det, der sker her. Vi går videre til deres begrundelse. Øhm, vi har særligt lagt vægt på, altså statsadvokaten har lagt vægt på, at politibetjent Sebastian Skyrums forklaring om, at han var af den opfattelse, at det var stra at det var strafbart at filme politiet og lægge optagelser ud på internettet, så frem betjenten kunne genkendes, samt at han kunne genkende din klient, der er kendt for at lægge videoer af politifolk ud på internettet. Så de lægger vægt på, at han ikke vidste, hvad loven er, var på det her tidspunkt. Hvilket der vi kommer nok lidt ind på, at det er noget sjovt noget at lægge vægt på. Skyrums forklaring understøttes af din klients optagelse af episoden, hvor det fremgår, at Skyrum anmoder din klient om ikke at filme hans ansigt, og at Skyrum oplyser, at så frem din klient filmer hans ansigt og lægger det ud, vil han blive sigtet, og at man ikke må lægge sådanne optagelser på internettet af politiet, hvis de kan genkendes. Episoden afsluttes uden sigtelse. Altså den episode mellem Skyrum og jeg. Ja, den afsluttes uden sigtelse, men han har så troede mig med, at hvis jeg så går hjem og lægger det op, mm. hvilket jeg i øvrigt gjorde syv et halvt minut efter det her skete. Jeg gik sådan og redigerede videoen, og den til og den slags, og så lagde den op med det samme. Øhm, og der er heller ikke sket nogen sigtelse her, øh, selvfølgelig, fordi der ikke er nogen hjemmel til at sigte mig. Øhm. Vi finder på den baggrund ikke, at Skyrum i situationen havde fortsat til at misbruge sin stilling ved ulovlig tvang. Altså bestemmelsen siger ikke noget om ulovlig tvang? Ulovlig tvang, det er en helt anden øh, retsregel. Ja, det er 2.60 eller sådan noget. Øh, ja, ja. Øhm, så, så de bruger øh, den her, øh, det her ord, ulovlig tvang, og vi har ikke nævnt det nogen steder i vores anmeldelse, eller noget sted er det blevet nævnt noget med ulovlig tvang. Mm. Øhm, det er noget, de selv øh, drømmer op. Men det, at han ikke havde fortsat til at misbruge sin stilling, øh, kan man sige, at han ikke havde det, fordi han ikke vidste, hvad loven var? Mm. Det, det, synes jeg ikke. Øh, altså, der er jo netop det her med, at ukendskab øh, til loven, det diskulperer ikke. Altså, en maksime om, at bare, altså, bare fordi folk de siger, at jeg vidste ikke bedre, så kan du ikke få frikort dermed til at gøre hvad som helst altid. Altså, så vil det jo indebære, at anklagemyndigheden rundt omkring altid skulle føre bevis for, når du vidste, at det var forkert at slå andre i hovedet. Nå, men det, det, vidste jeg ikke. Det var det i, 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 tilbage i mit hjemland, der er det okay at Babse en kone ind på siden mm. af hovedet. Så det troede jeg var lovligt her. Derfor ja. skal jeg frifindes. Ja, præcis. Jeg, jeg tror i øvrigt, at de frifinder visse muslimer for sådan noget over i England for den slags. Men nå, det, det var de, et tidsspur. Ja. Men, men altså, ukendskab for loven diskulperer ikke. At ja, og det er noget, man lærer på jordstudiet. Det er meget basalt. U eller sådan noget. Yeah. Altså, det, vi er virkelig i, nede i det helt basale som man også lærer på politiskolen, at bare det, man ikke kender loven, er ikke en undskyldning for at bryde loven. Mm. Så man kan sige, at det han har fortsat til, det er jo at opfylde gerningsindholdet. Ja, netop at, at lave den her trussel. Ikke? Ja. At han har, at han har øh, vilje til at stoppe dig fra at gøre noget, som er i din ret. Han har en vilje til at true dig med henblik på at få dig til at stoppe med at gøre det, han ikke vil have, men som han ikke har lov til at presse dig til at lade være med. Ja. Så hele, altså jeg, jeg, nu er jeg jo ikke jurist, jeg er kun hmm. en femtedel jurist, og du er du en er jurist, øh, men det virker meget, meget øh, suspekt, det her. Øh, meget søs, som man vil sige, hvis man var 20 år yngre end mig. Ja. Øhm, men de går videre med, hvor, hvor, hvor lidt han ved, ikke? Altså, ja, <laughs> øh. tænker man ens forsvarer, men bare simpelthen ikke fatter noget som helst. Men det er jo ligesom Mette Frederiksen. Ja. ja, ja, hun er bare i lidt større skala, men øh, man kan kun gå efter de små fisk til synligheden. Det har indgået i vores vurdering, at Skyrum var under uddannelse som politibetjent på tidspunktet for episoden, og at Københavns politi har oplyst, at der ikke er udsendt centrale eller lokale retningslinjer til politiet vedrørende håndtering af sådan episoder, og at man i juli 21 på baggrund af blandt andet denne episode har udarbejdet et notat til politipersonalet om offentliggørelse af billeder af polititjenestemænd for at skabe større klarhed over retstilstanden ved denne type af episoder. Så han var ny. Han havde ikke lige, han var syg den dag. De havde det her. Øh, er et argument fra deres side. Øh, og så er argumentet også, jamen sidenhen, der har vi jo præcis, præciseret det, sådan at de her stakkels mennesker, de øh, måske kan øh, forstå det indlysende øh, det der allerede før man udstedte det her øh, notat burde have været indlysende for politiet, nemlig at man ikke må tro borgerne, uden at der er hjemmel til det. Altså, for det havde været i pressen inden det her. også. Det, det havde været i pressen mange gange. Det havde mm. været pressen i pressen i 14, og der har været mange sager, øh, hvor øh, der er blevet, det er blevet godt gjort, at man må altså godt filme politiet, og øh, man alle kan tænke sig til, at hvis man ikke måtte filme politiet, så levede vi i noget, der var mere i nærheden af... Man Nordkorea som eksempel, men i hvert fald i lande, der er langt mere totalitære og politistatsagtige end Danmark er. Det er meget, meget vigtigt at kunne dokumentere, hvad magthaverne laver, og det burde, måske øh, give jeg dem for meget credit, det burde en polititjenestemand kunne tænke sig til, mm. øh, var tilfældet. Men det er åbenbart noget af undskyldningen her, for at øh, det kunne han ikke, og han var ny, det, det undskylder ham også. Godt, Videre. Den omstændighed, at en polititjenestemand kan være i tvivl om, eller kan være i en retsvildfarelse om, hvorvidt en handling i situationen kan være strafbar eller ej, og således tilkendegive over for en borger, at den pågældende kan risikere at blive sigtet for, på et urigtigt grundlag, er efter min opfattelse ikke i sig selv tilstrækkeligt til at statuere forsæt til overtrædelse af, af straffelovens paragraf 150. Hvad er så? Mm spørger jeg bare. Nå. Overtrædelse af Straffelovens paragraf 160 for, øh, forudsætter fortsat til et misbrug af stillingen og misbrug er her i citationstegn, og i dette tilfælde af øh, stillingen i dette tilfælde politimyndigheden, hvilket jeg ikke finder der er tale om i denne sag. Mm -hmm. Så det vil sige, at Karl Blanche til at komme med alle mulige trusler, bare du kan forsvare dig med, at du ikke ved bedre. Det belønner jo ligesom uvidenhed. Ja, og den, den eneste, det eneste sted, jeg kan lige huske, at det her er blevet brugt som undskyldning før, er sjovt nok også en sag øh, med politiet, hvor der var nogle relativt nye betjente, der for en årrække siden havde aflyttet klienter og advokater samtaler, øh, hvilket man jo ikke må. Øh, og de blev også undskyldt med, de vidste simpelthen ikke, at, øh, at advokat-klient-samtaler var var fortrolige, og man ikke måtte lytte med på det. Så de gik også fri. I kan google det derude. Jeg har ikke et link lige på redde hånd. Men politiet har før brugt den her helt vildt, ja, kan man sige, lamme undskyldning, mm. for ikke at, at slå ned på rødne æbler i egne rækker. Mm. Så kommer der øh, bare et, øh, et afsnit om, at hvis du har spørgsmål og bla bla bla, og hvis øh, man, du vil klage, så kan du gøre sådan og sådan, øh, og det havde vi sådan set tænkt os at gøre. Så opsummeret den her øh, skrivelse fra Guride Ulrik, jeg ved om hun er følge med Lars Ulrik. Nå, øh, den er, at statsadvokaten bare siger, ved du hvad, der er ikke nogen sikkelse, der er ikke begået noget lovligt, selvom han øh, gjorde de her ting, og havde fortsat til at gøre det, så vidste han bare ikke, det var lovligt, og derfor skal han gå fri, basalt set. Mm. Det er en meget kort opsummering af, af det brev her. Ja. Næste skrivelse, vi har, det er så øh, din klage til, øh, over statsadvokaten til rigsadvokaten, mm -hmm. øh, fordi det er så næste trin i i rekursrækken, hedder det ikke sådan. <trykker> øhm, så øh, den tager vi også som højtlæsning for dvæve, fordi vi vil jo ikke sådan, finde os i at blive afvist på så dårligt et juridisk grundlag, hvor, altså efter min opfattelse, at en førsteårs jurastuderende burde sådan klø sig lidt i hovedet og sige, jamen har de ikke lige brudt et af de mest fundamentale principper i dansk ret, nemlig at, fordi man ikke ved, hvad loven er, så, er man ikke, øh, så kan man ikke gå fri af øh, lovens konsekvenser. Mm. Og øh, jamen jeg ved ikke, om, jeg, om du vil have... Altså, det, det skal jo med det her med, at, at vi springer fristen. Ja. Øh, fordi vi ikke, vi ikke har fået det brev der. Det har vi ikke fået før i august. Nej. Øh, og lige så snart vi får brevet der i august, selvom det er sendt i april, øh, det kan man se i digitalt postsystemet, at det var sendt der, men så er det ikke kommet frem til os før øh, i, i begyndelsen af august. Så statsadvokatens brev mm. er ikke kommet frem til os mm. på grund af en eller anden teknikalitet mm. i, kan man sige, ikke det offentlige ende, men i noget IT, der øh, hører til noget civilt slinger. Ja, yeah. ja desværre. Altså, det var de IT-leverandører, som der, øh, der var på advokatkontoret. Ja, så vi har altså ikke haft mulighed for at se, at statsadvokaten har svaret på grund af tekniske øh, omstændigheder. Men du svarer sådan her til. Øh, rigsadvokaten øh, Og klager over Statsadvokatens afgørelse ja. og, og inden vi sådan måske lige går videre Så kan man sige at statsadvokaten Og rigsadvokaten det er ikke, det er ikke en person Der er ikke sådan en person der var for et skilt i Og siger at du er statsadvokaten Og derover der er du er rigsadvokaten Det er organisationer Det er, det er, flere, det er flere personer mm. Og det er, øh, det er sådan en slags ja, Hvad skal man skrive det sådan? Firma, offentlig instans, whatever Øh, Undskyld, jeg, jeg, jeg så noget ud i min tanker om. Åh oh, nej, det her med, med, med <laughs> det skal du ikke være så ked af. For jeg er ikke så ked af det, fordi det der, øh, altså, den, det der, kommer ud af det og det man kunne ønske sig kommer ud af det, det er altså, man kan sige bare det vi laver den her video, bare det vi laver alt det her larm om det er langt mere og lidt for samfundet end om Sebastian Skyum han der sker det ene eller det andet med ham i forhold til sigtelse. Så jeg tror, øh, den øh, folkedomstolen er langt mere effektiv, end det er, at nogen bliver sigtet mm. i virkeligheden. Så jeg er ikke ked af det, du skal heller ikke være ked af det. Mm. Vi læser op for ja. dit udmærkede brev. Hermed indgives klage til statsadvokatens afgørelse af 6. april, som på grund af en farlig digital postsystemet først blev modtaget per fysisk post den 5. august. Statsadvokatens afgørelse om at nægte forfølgelsen af min, klient for, øh, min klients forretter, Seba, øh, politibetjent Sebastian Skyrum, beror på en samfundsundergravende og ujuridisk fejlanvendelse af grundlæggende retsprincipper. Ja, det er godt skrevet. <laughs> det er, der er lidt en lusning i det, men, øh, men jeg synes jo, det er rigtigt. Altså, det er fuldstændig grundlæggende omkring det her med ukendskab for loven. Og hvis det er sådan, at de. Hvis det er, at man ikke sådan hold, holder øh, tungen lige i munden på de fundamentale retsprincipper, så, så er man så er man virkelig ned og har fat i noget, som som får hele princippet til at vakle. Der er en grund til, at de her principper, de kommer til at ligge fast, det er fordi de ligesom er nødvendige logiske forudsætninger for, at resten af systemet kommer til øh, at at kunne hænge meningsfuldt sammen. Og det er ligesom øh, også grund til, at de er så gamle, som de er, ikke? Det var, det går helt tilbage til, til, til romeretten, og, og sådan ligesom. De ting, de fandt ud af de her gode filosofer, der lavede, de lavede tilbage i oldtiden, at de grundsætninger, som de nedlagde, det er det, som, som de misforstår. Og det, det har en ødelæggende virkning på samfundet, når man ikke bruger dem rigtigt. Og det er ligesom det, jeg er inde på, at, at prøve at klandre dem for. statsadvokaten for her. Ja. Statsadvokaten friholder sin underordnede politibetjent for ansvar, fordi betjenten var uvidende om, at han ikke måtte tro folk til at nægte deres ytringsfrihed Grundsætningen Grundsætningen Ignorantia legis Øh, uh, minimum excusat. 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 Does mit, not excuse. Eh? Mit, uh, mit latinske uh, halter lidt, må jeg ærligt indrømme. Nå, ukendskab til loven, Diskuper ikke, er tusinder af år gammelt. Den udspringer af uh, den lignende aristoteliske sætning, uh, Nemo <laughs> sen tesur ignorare legem, mm -hmm. hvad hvad har. Ingen anses for at være uvidende om loven. Øhm, endelig er grundset politiet selvfølgelig undtagen politiet som godt må være uvidende om loven. Det der oh, ikke og til. Mette Frederiksen. <laughs> ja, endelig er grundsætningen relateret øh, til hvorfor fanden skal du også læse op alt dit øh, dit øh, dit latin? Nå, oh, endelig er... de der fordi i i i den disciplin, så stopper folk med, med at gå op i de her ting, og derfor så ødelægger det alt. Ja. Fordi øh, så når ting bliver woke og det altid bliver sådan dumbed down, så så så, så ødelægger det samfundet. Det bliver lavpandet og dumt. Ja, så de skal ikke slippe afsted med at være lavpannet og dumme. Endelig er grundsætningen relateret til, i Durantier, juris noxet, set, mm -hmm. ukendskab til loven er skadelig. Ja, altså det er noget, som skader, skader vurderingen af en person, og bedømmelsen af personen person, hvis vedkommende påkalder sig ikke at vide, hvad loven siger. Men her er det præcis modsatte, ikke? Jamen fordi Sebastian Skyum ikke ved bedre, fordi han ikke ved noget, jamen så skal han åbenbart tillades at, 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 gå rundt at komme med trusler. Fuldstændig nonsens. Fordi at det burde skade ham og komme ham til skade, at han ikke ved, hvad det er, han laver. Snarere en omvendt. Det bliver en belønning nu, kan man sige. Ja. At være dum er en belønning i sig selv. Ja, det er Tilsynligt. en fordel for dig. Statsadvokatens praksis indebærer politiets udulighed og uvidenhed, og jeg elsker, når du skriver udulighed, udvider deres råderet over for borgerne, og at myndighedspersoner derved generelt vil kunne forsvare sig med deres inkompetence, øh, hvis de bestemmer sig for at opsøge og ulovligt intimidere borgerne. Jamen, øh, applaus, altså, hele vejen igennem. Den absurde implikation deraf er, at borgerne formodes at være bekendt med loven og vil møde lovens fulde hårdhed for retsfildfartelser og misforståelser, mens myndighedspersoner, der burde være lovens håndhævere, fritages fuldstændigt for enhver forpligtelse til at holde sig bekendt med indholdet af loven. Ja? Det er jo, øh, det skulle være omvendt jo, det var jo også præcis, borgere, der præcis. er de, de dumme, øh, vi, ja. vi er ikke professionelle, der får penge for at håndhæve ting og har gået på politiskolen eller jura og whatever, vi er bare folk, der myldrer rundt og ikke beskæftiger os med den slags, derfor burde man jo kunne stille lavere krav til borgerne og stille højere krav til myndighedspersonerne, mm -hmm, mm -hmm. det er åbenbart omvendt her. Afgørelsen af et frikort til håbløs uansvarlighed og ekskulpation af bevidst uvidenhed i ordensmagten, det er, den, det er en uacceptabel undergravelse af ansigelsen og autoriteten af retsstaten og en lussing i ansigtet på folk med sans for fornuft. Jamen, jeg, kan, jeg kan mærke de, øh, de fem fingre i ansigtet nu, mm. så øh, det, det må man sige. Hvis Du skal bare afbryde mig, hvis der er et eller andet, du vil... Men altså, det er jo mine ord, der kommer frem. Jo. Altså, der er en grund til, at jeg skrevet det. Det er fordi det, er det der, jeg mener. Jeg har faktisk ikke rigtig meget at tilføje, for jeg har sagt min mening der. igen <laughs> mig. Det er også sjovt, at jeg læser op, hvad du skriver, men det er jo meget morsomt. <laughs> hvis politibetjent Skyrum var så uvidende om sin bemyndelse som følge af sin manglende erfaring, så skulle han lade være med at kaste om sig med trusler om strafferetlig forfølging af politisk aktive individer. Altså, undertegnet. I øvrigt kan betjentens forklaring blankt tilsidesættes omkring min klients angivelige provokationer. Min klient bliver opsøgt og antastet af patienten og ikke omvendt. Betjenten og ikke min klient, var, altså mig. Var aggressoren, som åbenbart, øh, som åbenbart ude på at intimidere, uden der var årsag til det. Siden statsadvokaten, siden, siden statsadvokaten ikke kan finde, øh, finde ud af at anvende lovens grundsætninger korrekt. Må det for pædagogisk skyld understreges ukendskab til retslige forhold? Vi for holder ikke for strafansvar. Vildfarelser om faktiske omstændigheder kan derimod gøre det. Kan du give, nu sad vi og om, inden vi gik på, hvad er en vilfarelse om faktiske omstændigheder? Hvad kan man, øh, hvad betyder det? Jamen altså, det kunne jo være, øh, altså han laver en trussel. Ikke? Altså det han faktisk gør, det er at prøve at lave en trussel, der skal få dig til at stoppe med at gøre noget. Mm -hmm. Du kan også have en vilfarelse omkring. Jamen, hvis du er ude og stjæle en øh, øh, hvis du tænker at nu skal du ud og, og stjæle en masse kokain, men det er i virkeligheden mel du stjæler, jamen, så har du ikke stjålet kokain. Øh, hvis det er at du har taget en lille pose mel, jamen, så derfor så, øh, så kan du selvfølgelig ikke øh, straffes for at stjæle kokain eller straf, øh, straffes for at stjæle noget som er meget værd, når du kun har gjort <laughs> noget andet, ikke? Ja. Så, så, en retsvilfarelse om faktiske forhold kan føre til, at man, man går fri af straf. Jamen, fordi, man, fordi man, gør jo ikke det, der er strafbart så i virkeligheden. man har ikke fortsat til at gøre det, man egentlig gjorde. Øh, og så er der, der, er en, der er en stor, er sådan lidt uoverskuelig. Der er negative og positive vilfarelser. Det, det bliver for, for for det bliver for, langt en Det bliver for, langt. Men i hvert fald så... Øh, øh og jeg har allerede lavet noget latin allerede, så derfor skal jeg ikke den. For Nå, vi, vi læser videre af dine kloge ord. Hvad er der så fortsat til? Øh, der er fortsat til at tro min klient til at indskrænke sin dokumentation af et møde med politiet. Dermed realiserer politibetjenten viljefuldt et forsøg på at gennemføre en handling, der var beregnet til at tvinge min klient til at frasige sig sine fundamentale rettigheder. Det er en faktisk og ikke en retslig følge, som ikke kan diskulperes. Bum. Det er... Øh... Men Træa, ond, ond vilje. Ja. Fordi det han... Altså det er forbudt at misbruge sin stilling til at tvinge nogen til at tåle noget, og det er sket. Ikke? Han jo. havde viljen til at, at, at gøre noget, som han ikke måtte gøre, nemlig det at tvinge dig til at gøre noget, som, som, som var misbrug. Ikke? Jo. Så derfor så mener jeg, at det er en ond vilje til at gøre præcis det, som, som straffelovens bakker 150 øh, øh, siger her. Der er fortsat til at fratage min klient, altså mig, noget som er hans fundamentale menneskerettighed, ytringsfriheden og retten til at dokumentere ordensmagtens kritisable adfærd, som vi åbenbart skal tro er noget, betjenten aldrig har hørt om. Jamen han var jo ny, sådan vidste det ikke. Mm. Uh, I det mindste må betjentens skydesløshed betragtes som uh, dolus eventualis, mm. altså det er sådan et, uh, et, en forsatstype, mm -hmm. et, et eventualitetsforsat til at fremsætte ulovlige trusler. Mm. Han har ikke på forhånd været inde og gardere sig imod øh, risikoen for, at det kunne være ulovligt, når han ikke sådan har... Altså, han ved, han ved det ikke. Han har ikke været inde og forholdt sig til, hvad det er, han må komme med af trusler. Og derfor så har han forholdt sig accepterende over for muligheden for, at det kunne være forkert, i det han kommer med truslen om det her. Mm -hmm. Så dermed er der igen et forsæt til at overtræde straffelovens pakke 150. Jeg regner med, at rigsadvokaten vælger at rejse tiltale og rette op på sine underordnede rod og filosofiske underskud. Jeg håber jeg også, men jeg bliver skuffet lige om lidt. Korrespondence om sagen bedes ske per mail eller fysisk post, indtil det kan bekræftes, at fejlen i digital postsystemet er overvundet. Mm. På det tidspunkt så tænkte vi stadig, at det var det offentlige, der, der havde fucket op. Hvilket det var meget nærliggende, når der sker fuck op, så er det tit det offentlige, der står for det. Mm. Øhm, så det, der så er sket øh, indtil videre i vores gennemgang her, det er, at øh, der er sendt en, en klage til Rigsadvokaten, der klager over statsadvokatens øh, dårlige jura. Øh, så nu skal vi så finde ud af, hvad Rigsadvokaten øh, svarer til det her, fordi det må jo, retfærdighed må jo skal føles på et eller andet tidspunkt. Det er jo indlysende, at, øh, at de her ting de, øh, ikke er på sin plads. Så øh, vi hopper til statsadvokatens øh, svar Rigsadvokaten svar. Rigsadvokaten, svar. Ja. Rigs og staser. ja, det, <laughs> det kan blive svært. Mm. Um, så det er det her, der er det nyeste øh, brev i hele, mm. i hele den her øh, saga øh, om Sebastian Skyrums øh, uvidenhed og trusler. Afvisning af din klage, din mm. klient Lars Krav Andersen. Ja. Bum, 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 så har vi ligesom... Øh, ved vi, hvor vi står? Nå... Alt det her med, at, at mailen er kommet frem for sent til os, og vi ikke har fået lov til at se det i tide, ja. jamen det øh, er de pisse med. De siger, det er for sent, så kan vi ikke øh, have noget med det at gøre. Ja, Du har ved e-mail af den 17. august 2022 på vegne af din klient Lars Grav Andersen klæde over en afgørelse, der er truffet af statsadvokaten i København den 6. april 2022 om at indstille efterforskning i sagen mod politibetjent Sebastian Skyrum, som Lars Krav Andersen har anmeldt for overtrædelse af straffelovens paragraf 150 i den... For i forbindelse med en episode den 27. maj 21 i Philipsparken i København. Jeg har besluttet at afvise din klage. Begrundelse. Fristen for at klage over statsadvokatens afgørelse er fire uger efter, at klageren har fået meddelelse om afgørelsen. Rigsadvokaten behandler klager, der er fremkommet efter fristen, hvis overskridelsen af fristen er undskyldelig. Det står i retsplejelovens paragraf 102, stykke 1. Din klage er modtaget den 17. august 22. Da klagefristen udløb den 6. maj 2022 er din klage fremkendt fremsendt for sent. Du har oplyst, at den sene klage skyldes fejl i systemet digital post, du har i den forbindelse ikke i øvrigt fremsendt dokumentation herfor, eksempelvis korrespondence med digital post, vedrørende fejlen. Det er min vurdering, at du hermed ikke har godt gjort omstændigheder, hvor under fristoverskridelsen må anses for undskyldelig. Jeg skal i den forbindelse henvise til, at statsadvokaten i København til Rigsadvokaten har fremsendt dokumentation. Dokumentation for vellykket e-box-afsendelse er afgørelsen til dit kontor. Men de har så åbenbart ikke fremsendt det screenshot, hvor jeg viser, at vores digitalt øh, post-e-box-indbakke øh, ikke har modtaget noget som helst fra dem. Det har de åbenbart ikke sendt frem. Nej. Så det er jo måske ikke sådan helt øh, impareriet. Nej. Jeg fortsætter mig herved ikke videre i anledning af din klage, og man kan næsten igennem brevet her fornemme det store ledelsens suk. Bare tænk, ja, nu... Den her sag den er lukket på en teknikalitet, fordi der er en fristoverskridelse på grund af noget IT, der, der ikke virkede således, at du kunne se, at de havde svaret. Fordi vi vidste jo ikke noget om, hvornår, øh, hvornår det ville fremkomme til dig. Der, kan, der kunne gå en måned mere eller mindre, eller tre mm. måneder mere eller mindre. Vi havde faktisk rykket for det her, fordi vi ikke havde fået noget. Så har vi både skrevet til justitsministeren, <laughs> vi har skrevet til statsadvokaten, Hallo, hvorfor får vi ikke nogen besked æh, fra jer? Og så sagde de, vi har sendt det. De siger, vi har ikke fået noget, så må vi jo bede om at få det på fysisk post, eller send det nu bare på en mail, så jeg kan, jeg kan få det der. Men de sendte det så på, på fysisk post til os. Og lige så snart vi havde fået det der, så klagede vi så. Ja. Jeg skal afslutningsvis bemærke, skriver Rigsadvokaten, at statsadvokaten ved deres afgørelse har anset anmeldte polititjenestemand for at have samme retstilling som en sigtet, og der derfor gælder en omgørelsesfrist i sagen. Hvad betyder det? Det vil sidde og lidt om. Ja, altså. Øhm, politiet har muligheden for, øhm, hvis, hvis de bare mistænker nogen for noget, at bare lade være med at foretage sig yderligere og at lade være med at efterforske mere. Det er efter øh, Retsplejelovens paragraf 749 stykke 2. Øh, Strengt så har øh, politibetjent Skyum aldrig været sigtet. Ej, det er det det, er, vi den, sådan, kæmper for at få ham til at blive? sigtet. Ja, i virkeligheden, og, og, mere end det helst, altså at blive ja, tiltalt, tiltalt. og dømt og uh -huh. alle den slags gode ting. ja, alt det der. Men, men de siger så, at på trods af, at han aldrig har været sigtet, altså, og det at være sigtet, det er jo så den her mere ev hvad skal man sige, kvalificerede mistanke over for en person, øh, som, som, som gør, at, at der er ekstra rettigheder, man ligesom får der. Øh, der det ikke, ikke at udtale sig og sådan noget. Lige præcis. Så så på trods af, at han aldrig har været sigtet, så får han en sådan beskyttelse, som sigtet øh, har fået. Så de udvider simpelthen lovens anvendelsesområde. De, bruger, de giver ham en beskyttelse, som loven egentlig ikke giver ham. Altså, Han bliver bare behandlet som om, at han falder under en anden paragraf, på trods af, at han og, ikke falder under den. Og fordi at de mener, at han gør det, så gælder der sådan en omgørelsesfrist, der gør, at øh, det er for sent. Det hele er for sent. Mm. Og yeah. det er bare pisse ærgerligt. Mm. Uh, og det er sådan set... Uh, uh det er sådan en, I virkeligheden en, en kunstig, en opfundet uh, frist at gøre. Uanset hvad I sender ind omkring, at de slet ikke havde fået vores afgørelse, jamen så, uh, så, vil vi ikke, uh, så vil vi ikke genoptage den alligevel. Nej. Og uh, så der det lugter af, at de får lov til at stå. Undskyld, men altså det lugter af, at de får lov til at stå det, som der egentlig er dårlig jure. Ja. At, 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 at en sådan fuldstændig undergravende øh, forståelse for, for øh, det her med ukendskab for loven og hvordan det skal behandles, særligt når det er myndighedspersoner, der der har lavet en fejl og krænker borgernes rettigheder. Ja, så øh, det man lærer på U2 eller U1 på jura, øh, at ikke gælder, det gælder nu i den her sag. Nemlig at fordi man ikke ved, hvad loven er, så er det okay. Og øh, der er jo det ikke nogen mulighed for at klage. Det hedder næste punkt her. Min afgørelse er endelig. Din klient kan derfor ikke klage over afgørelsen. Det står i retsplejelovens paragraf 99 stykke 3. Mop, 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 skriver Rebecca Have Enevoldsen, anklager. Ja. Hvad, hvad kan vi sige til det? Hvad, hvad er konklusionen på det? til betaler sig? Uvidenhed betaler sig? Altså, som jeg, som jeg sagde til dig, og hvor, hvor jeg ligesom måtte sige, du sagde, da jeg sagde til dig, at jeg havde fundet ud af, at, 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 at fejlen i IT-systemet, den var på advokatkontorets side, og ikke det offentlige side. Mm -hmm. Så sagde jeg det jo, det er jo ikke så godt for os. <laughs> øh, og det er jo så ikke sandt. Men altså, jeg har det som om, at vi, at grunden til, at vi har gjort det her, også fra din side, det var for at finde ud af, hvad vil der ske, hvis vi faktisk gør os umage omkring, at i talesætte, og bruge rettens vej til, at, at påtale, misbrug af magten, Uh -huh. gennem de sådan officielle kanaler. Vil vi blive mødt med noget, som der er fornuftigt, noget, som der er begavet, og noget, som der er udtryk for, for god jure, øh, som ligesom kan måske også være med til sådan, at genvinde troen på, at det har konsekvenser, og at og, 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 og negativ adfærd fra statsmagtens side bliver bremset, og, og bliver, bliver sat under kontrol. Uh -huh. Men det er jo ligesom, altså muligheden for at kunne finde ud af det endeligt, jeg synes jo ikke, at det har været hverken godt, det, der er kommet fra statsadvokaten eller fra dubben til at begynde med. Altså, det har været noget op ad bakke. At bakke. At, de øh, havde faktisk slet ingen begrundelser til at starte med. Det var bare sådan, at oh, vi tænker ikke, de ikke. Vi ja. tænker, der sket noget lovligt. Ja. Det er jo det Og det er sådan lidt. Det at slå op i en. Det at slå op og, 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 og se, hvad for nogle informationer er der om nogen inde i CPR-registret på folk, som, som, som ikke man ikke har nogen grund til at stå op på. Det er noget, du bliver straffet for som politibetjent at gøre. Ikke? Mm -hmm. Men så sådan noget som det her, det er langt værre. Altså, det er langt mere odiøst og skadeligt for samfundet, skadeligt for borgerne at blive udsat for sådan en trusler af betjente, hvor de bare kaster om sig med, med, med kommandoer, som der ikke er grund til at komme med. Ja. Og som ovenikøbet hindrer borgeren i muligheden for egentlig at have den eneste form for redskab imod statsmagten. Netop muligheden for at kunne do dokumentere, der havde aldrig været noget ansvar øh, gjort gældende, eller nogen kritik i episoden med for eksempel George Floyd, hvis ikke at, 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 at episoden var blevet filmet. Så vil du aldrig kunne... Du kunne ikke få nogen ret beskyttet over for politiet, hvis ikke du har nogen mulighed for at dokumentere selv. Nej, og det viser... Altså, øh, den uhængige politiklæremyndigheds afgørelsesrate til fordel for den ene og den anden part, viser også bare, at der er brug for noget dokumentation... Der ikke er ikke bare at den ene part siger, at det var sådan, og mm. den anden part siger, at det var sådan. Fordi så ved vi jo godt, hvad der sker, og det er der så nærmest sket alligevel. Selvom ja, selv, man har selv, det, mm. uh, selvom man har det uh, med, med 30 frames i sekundet og tydelig lyd, så er det åbenbart stadigvæk ikke nok. Så kommer han stadig med en forklaring, der er fuldstændig fra månen i forhold til, hvad der faktisk skete. Ikke? Ja, jeg synes ikke engang, at hans forklaring er det mest på månen. Mm. Uh, det mest på månen, det er jo statsadvokatens udlægning af, af juraen. så uh, det er... Man kan sige, at øh, det måske ikke engang er muligt at desillusionere mig mere i forhold til, hvad statsmagten er for en, øh, en størrelse. Men vi er nok kommet sådan et godt stykke under nul nu her, fordi jeg havde video af det. Jeg havde video af, at der er en, der troede mig med, øh, med med sigtelser og ting og sagde, at jeg må ikke filme, selvom jeg godt måtte. Og selvom man har video af forbrydelsen, så, øh, så kan man ikke komme igennem med det. Mm. Det er meget, meget. Jeg tror heller ikke, det er godt for myndighederne sådan set, fordi når folk først indser, at de kan få retfærdighed af officielle kanaler, af, altså igennem retsstaten, så kan der jo blive sådan lidt en tendens til at tænke, Nå, men jeg vil gerne jeg vil have retfærdighed alligevel, hvad skal jeg gøre? Mm. Altså øh, det giver ikke en god retstilstand, og det giver ikke et godt samfund, når øh, ret det er noget, som øh, bliver op til den enkelte. Og det er jo sådan lidt i den retning, det her det peger, at systemet vil ikke gøre noget ved systemets forbrydelser. Så må vi jo øh, finde på noget andet. Er der måske nogen, der tænker? Øh, og øh, jeg tror hellere, at mennesker som Sebastian Skyrum vil i, på længere sigt vil ønske, at der kommer retfærdighed igennem et gennemskueligt og organiseret system, end at det bliver noget, som folk lidt selv finder på. Mm. Mm. Det er jo sådan helt øh, retfærdiggørelsen, eller en af retfærdiggørelserne for at overhovedet have et retssystem, det er, at retfærdighed er temmelig Ja, Men altså, jeg vil også sige sådan, at, at det her med, altså noget af det, som vi kan lære med sagen, det er også, at den fjerde statsmagt ligesom også har vist sin, sin magt. Ikke? Det, at vi har klaget over det, og at han er, han er blevet afhørt, det har ikke været sjovt for ham. Det har da været en ydmygelse, det er jeg sikker på det kan godt være, at han får nogle high fives af betjentene, men derfor tror jeg stadig ikke, Jeg ved, det ikke er sjovt at have noget hængende over sig i så relativt lang tid, specielt ikke, når man er så ny. Tjent, som mm. han er. Mm. Øh, han er jo ikke en hærdet øh, hunde, hundefører, der har haft 40 sager før det, og er øh, godt inde i, hvordan det hele fungerer. Mm. Øh, så det har heldigvis ikke, og det, det glæder mig jo lidt, at, øh, at det er sådan, det har heldigvis ikke været sjovt for Seb Sebastian Skyrum at være igennem det her, og det varmer mit hjerte en lille smule, i det mindste. Jeg tror ikke, han kommer til at gøre det igen, det har han jo også sagt. <laughs> øh, så er der jo kommet de her instruktioner ud, og hvis man faktisk Altså noget af det, som, som jeg kunne tænke, der var virkelig, virkelig ødelæggende, det var, hvis, hvis, hvis noget på grund af en fejl, jeg havde lavet, gjorde, at, at vi fik et sådan dårligere resultat i forhold til retsstillingen. Men noget af det, som, som statsadvokaten siger, det er, at der er ikke fortsat fordi der ikke er kommet instruktioner ud omkring, at man ikke må true folk på den her måde. Men siden der nu er kommet det, ja. så er det jo et win. Det må jo betyde, at for eftertiden, så må det antages, at betjentene ved det her. Det må antages efterfølgende, at betjentene ved, at det er et misbrug. Som følge at de godt ved, at nu må de øh, ikke tro på den her måde. Ergo, jeg vil jeg sige, hvis der er andre, der har sager, hvor det er, de bliver troet på den her måde, så klag den igennem. Klag den igennem, fordi at, at og, og kende til de her afgørelser her, hvor efter at, at det er kun fordi, at han ikke har vidst det bedre, og der ikke har været de her notater. Nu er notaterne der. Der er ikke nogen undskyldning for, at man ikke ved det længere, og derfor må brændet også falde ned over for de betjente, der bliver ved med at overtræde det her. Det kan man håbe, men jeg er lidt blackpilled på den øh, konto, så øh, håbet er lysegrønt, men øh, jeg venter og ser, hvad der kommer til at ske i forhold øh, til de her ting, fordi jeg er... Politiet har en tendens til ikke at forstå loven, hvis loven ikke er til deres fordel. Så lad os se, hvad der sker. Men jeg tror sådan set, at vi... Øh, nu er der også gået knap en time, så vi kom rigtig godt igennem, synes jeg. Øhm, så tak fordi du gad at være med. Øhm, tak fordi at øh, du har øh, brugt al den her tid på, øh, på scenen og øh, prøvet at gøre verden til et lille smule bedre sted. Det prøver vi jo begge to sådan set på hver vores, øh, må, øh, hver vores måde. Så øh, tak til alle seerne for at se med, og vi er tilbage på et eller andet tidspunkt. Også nok sammen, også sammen med Kim Møller fra Uriers Posten som vi skal tale lidt, øh, lidt med om hans forhold til den yderste venstrefløj og deres metoder til at kan man sige stikke politiske modstandere øh, ved at give dem copyright claims. Er der noget du her på faldrevet har lyst til at plukke for sindssygt, så skal du gøre det nu. Øh, ja, jamen øh, så skal jeg gøre det her. Åh oh, plukke for sindssygt. <laughs> Og oh, Jeg var ikke sådan helt klar Æh, nok. <laughs> Nej, men jeg kan godt sidde og lave sådan lidt, øh, lidt, øh, lidt død luft, imens du, du finder noget. Men du har nogle projekter, og du har noget info, som, øh, som er værd at dele til en videre kreds. Fordi der er ting, der, der har brug for noget støtte, og, øh, og som man basalt set gør verden til et bedre sted, hvis man øh, støtter på den ene eller den anden måde. Mm -hmm. Så øh, hvis jeg kan se dine aktiviteter på din telefon ret, så øh, har du øh, smidt... Hvad er det, du har smidt ind? Det må du forklare mig. Ja, altså jeg ved at skrive ind i chatten, øh, at man kan overføre et støttebeløb. Det er jo netop sådan, at hvis du laver en indsamling, jamen, så skal du have tilladelse øh, mig her og mig der, medmindre du har et politisk parti. Så jeg har stiftet et politisk parti, der hedder Logos, som ligesom skal løbe ytringsfrihedsaktivisme. Øh, jeg synes, at det her det er en sag om, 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 om ytringsfrihedsaktivisme i forhold til det her med at kunne dokumentere misbrug fra statens side. Jeg er jo i gang med også at, at prøve at se, om vi om kan gøre noget over for Facebook. Uh, og så er der jo sagen med, med, med Kim Møller, som, som alle tre er egentlig dybt principielle og afgørende uh, principsager, uh, som er helt nye inden for dansk ret, så det er jo et stort privilegium for mig at være involveret i det. Mm -hmm. Men det er lidt uh, uh, det er jo ikke alle der alle, alle klienter, der er så godt ved muffen, som du er. Og, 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 Eller bare er til at ja, smide så mange penge efter så noget, stilbar. der er <laughs> ja, øh, og kan lave øh, rigtig god content om det Men, så derfor så, så, så har jeg behov for støtte øh, eller jeg, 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 jeg er meget glad for at kunne få støtte hvis jeg kan få det så, så man kan overføre øh, til til Logos og støtte sagen med ytringsfriheden øh, ved at overføre til øh, kom med linket nykreditbank eller kom med, kom med infoen nykreditbank registreringsnummeret 5473 og kontonummeret 100 205 og så markerer den med øh, logos. Og der findes ikke en øh, en mobile pay løsning til det. Jeg ved bare, der kommer flere penge ind, hvis øh, folk kan sige og så send. Hvis folk, de, øh, jamen jeg skal have sat mobile pay op, men de kan overføre til min mobile pay, øh, så tager jeg imod det for på tid. Og Parti jeg skal skud. nok holde ham i ørerne, at han ikke gerne. bruger det hele på øh, fadel og hvide skjorter. Ja. <laughs> øh, jo, men så er det min øh, min egen mobile pay den er 60 24 05 44. Men, men hvis du skriver logos der, så, så overfører det videre til partiet. Skriv også lige øh, dit øh, din mobile nummer der på øh, i chatten, og så smider jeg den også ned i beskrivelsen til videoen her, efter streamen er slut. Så hvis man vil støtte et super godt formål og, øh, og principielle sager, så øh, se på de ting, giv en skilling, og så tror jeg ikke, der er så meget andet end at sige tak, fordi I så med. Vi ses i næste video. Livestream. Hej hej. hej. Der var langsomt tilstand på, så man heller ikke... <laughs> du kan ikke, ikke se noget vildt nu. Hvordan melder jeg mig ind i det? <laughs>